Sådan. Gennemgang af Viby rensningsanlæg, Sosan og Jakob. Her har vi en generel oversigt over, hvordan et rensningsforløb det ser ud, og det starter med et indløb og så noget sand og fedtfang, blandingstank, hvor man får noget aktiv slam ind, de to procestanke, aerob og anaerob procestank, sådan noget efterklaring, hvor der kommer noget returslam og noget filtrering med blandt andet sandfiltrering, og så kommer iltningen til sidst, og så kommer det ud til recipient. Og Viby renseanlæg, de modtager spildevand fra Viby, Solbjerg, Tranbjerg og Brabrand. Og her ses indløbet til renseanlægget, og her ses sådan to store stolper, hvor der så bliver frasorteret større materiale, såsom pap eller større papir. Hvis der kommer for meget vand i en periode, så vil vandet normalt være her, men hvis der kommer for meget vand, så vil det flyde over i den anden kanal, som så vil blive ført ud i Dødeåen. Det skal så siges, at når det kan godt være perioder med meget vand, at det så ikke vil løbe over, men det er, hvis der kommer rigtig meget vand på kort tid. For eksempel hvis der er sådan tordenskyld, og sådan, hvor der kommer rigtig meget vand på meget kort tid, at rensningsanlægget får et problem, og det vil løbe over i den her sekundære tank. Mekanisk rensning. Den mekaniske rensning består hovedsageligt af to faser. Den første fase ser vi her på venstre side. Det er egentlig lågen ned til det her restesystem, hvor de sorterer størstedelen af sådan store ting fra, som vatpinde, hygiejnebind, papir, toiletpapir, generelt bare større ting, så det ikke kommer videre ud i systemet, så det bliver sorteret fra der, og bliver sorteret ned til noget afløb, hvor det så kan blive kørt til brænding, eller blive brændt af på stedet. Så har vi over på højre side her, det er der, hvor sandet det vil blive bundfældet, og det man gør er, at man pumper masser af luft ind, og så fedtet, der må være i vandet, det vil så gå under, og så komme over i den bund, vi har på venstre side her, og så vil fedtet ligge sig på oversiden, og så en gang kører der sådan en skraber hen langs toppen i det med fedtet, og skubber det ned i en fedtbånd, som så også kan blive brændt af, eller kørt videre til rådnetank, hvor det kan blive brugt til at lave biogas med. Og på højre siden, der kører der en sandskraber hen, som skraber alt sandet ned i en sandtank, som så kan blive pumpet op til rensning, så det kan blive solgt og genbrugt. Den næste proces, der sker, det er den biologiske rensning. Og her renses altså for de organiske stoffer som fosfor og kvælstof, og man vil altid sørge for at opretholde en god mikroflora, og det gør man så ved hjælp af elektronisk styring, hvor man regulerer pH-værdien og temperaturen. Og det man starter med at gøre, det er, at man jo efter at have ristet vandet, jamen, så har man det forklarede vand, som så blandes sammen med aktivt slam, som man får fra efterklaringstanken. Det her slam vil så bundfældes og gå videre ned til en rådnetank. Når ens slam kommer ned i den her rådnetank, så er der en masse små bakterier inde i den her rådnetank, som så omdanner det her organiske stof til biogas, som f.eks. metan, som bliver brugt til afbrænding, sådan rensningsanlægget kan forsyne sig selv med energi til f.eks. at opvarme rådnetanke og eventuelle anamox-tanke. Efter vandet har været i primærtanken, så bliver det ført over i procestankene, som er delt op i den aerobe tank og den anaerobe tank. Så de her bakterier, der er i det aktive slam, de har proppet sig med fosfat, og de vil først optage en masse fosfat, og så vil de smide al fosfaten, og så vil de optage endnu mere fosfat. Og det der sker i den aerobe tank, det er en nitrifikation.
Og nitrifikation kan deles op i 2 trin. Det første trin ses, hvor ammonium bliver omdannet til nitrit. Her har vi et reaktionsskema, hvor vi har et afstemt reaktionsskema med ammonium og oxygen, som så bliver til nitrit og vand. Man kan se, at der sker en oxidation i det, at oxtallet for nitrogen stiger med 6 fra før reaktion til efter reaktion, og ligeledes sker der en reduktion af oxtallet fra oxygen fra den ene side til den anden side af reaktionen. Og man kan så se, at der er både ladnings- og oxtalsbevarelse. Den anden reaktion, eller den anden del af nitrifikationen, er, hvor nitrit bliver til nitrat. Og igen, så kan vi se, at der er en oxidation fra nitrit til nitrat, med at den oxtallet stiger med 2, og en reduktion på oxygenatomet, hvor oxtallet falder med 2. Og igen, så kan vi se, at der er oxtalsbevarelse og mængdebevarelse i reaktionen. Så findes der også de her anaerobe tanke, og det man gør her, det er, at man lader vandet stå helt stille, så al ilten bliver opbrugt, så den her anaerobe proces kan forekomme. Så det der sker, det er en denitrifikation. På det her billede ses et reaktionsskema over en denitrifikation. Så her har man noget organisk stof, og der har vi så vores nitrat. Og vi har vores nitrat og hydrogen, som så bliver lavet om til kuldioxid og dinitrogen og vand. Og vi kan så se igen, at der sker en oxidation. Den her gang er det på vores carbonatom, som stiger med 4 oxtal, og vores nitrogen bliver reduceret med 5 oxtal. Så og igen er der tale om mængdebevarelse og oxtalsbevarelse. Så kommer vi videre til den her anamox, som er en ammoniumoxidation, og det er der anamox kommer, da det er en forkortelse af det. Og der bliver brugt de her bakterier, som er fundet i havet, og det er en autotrof bakterie, som betyder, at den selv sørger for at få det næringsstof, så den har brug for at leve. Og her kan vi se, at der er en oxidation på nitrogenatomet i vores ammonium, når det bliver til dinitrogen, og den stiger med 3 oxtal. Efter vandet har været i de her procestanke, så vil det blive lidt over i efterklaringstankene. Her vil vandet så blive renset for de bakterier, der er, ved hjælp af pereddikesyre. Pereddikesyren gør det, når det kommer ned i vandet, at det nedbryder bakteriernes cellemembran, og derved slår bakterierne ihjel. Man kan så se den her kant på vandet, at vandet så bliver skubbet over. Det rene vand bliver skubbet over, og det aktive slam vil bundfældes i tanken, og så sendt tilbage til procestankene, hvor det kan blive ved med at køre i den cyklus. Efter efterklangstanken, så bliver det sendt videre til vores kemisk rensning, som består af et sandfilter. Ja, og i det her sandfilter, så blander man så jern 3-klorid i, så man danner den her fældingsreaktion. Og her ser man, at man har fosfat sammen med jern 3-klorid, hvor man så får dannet det faste stof, jernsulfat, sammen med kloridioner. Og det her jernsulfat, det vil så bundfalde sammen med sandlaget, og man vil derfor få en mere renlig vandproduktion, end man havde førhen. Efter det har været i sandfilteret, så vil vandet blive ført ind i en iltningstank, hvor vandet bliver iltet, så når det bliver ledt videre ud i vandløbene,
at så vil de levende organismer, der er i vandet, kunne udnytte vandet, så de kan overleve. Og vandet vil så blive ledt ud i enten Dødeå, som vi ser på venstre side, eller ledt ud i Aarhus Å, som ses på højre side.